Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Hvis I følger lidt med inde på min Instagram, så ved I måske, at jeg skal til Paris. Og når I ser den her video lige nu, så er jeg faktisk på vej til Paris, hvis I selvfølgelig ser den den dag, hvor jeg sådan lægger den ud. Og ellers så kommer der altså også vlogs fra Paris, men de kommer nok sådan lidt senere, måske når det er, jeg først er kommet hjem. Jeg skal afsted med min veninde Tasha, og vi skal være afsted fra onsdag til søndag. Så indtil der kommer vlogs ud, så kan I altså hoppe ind og følge med inde på min Instagram, fordi der kommer jeg nok også til at opdatere. Så det kan I i hvert fald gøre, og jeg tænker nok, at jeg kommer til at lave det som et highlight, hvis nu I ser den her video lang tid efter, det er, at jeg er kommet hjem. Men i hvert fald, så skal jeg have pakket nogle ting, som jeg skal have med til Paris. Og jeg tænkte derfor, at jeg vil lave sådan en lille pakke med mig. Jeg er ikke sikker på, om det er noget, jeg sådan har gjort før, men jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt. Og så bliver det sådan lidt vlog-agtig form, jeg kommer til at filme det her i. Jeg skal have outfit til om onsdag, når vi skal rejse. Og så skal jeg outfit til torsdag, fredag og lørdag. Og selvfølgelig også et om søndagen, til når vi skal rejse hjem igen. Så jeg tænker, at jeg skal prøve at finde et lidt behageligt outfit, jeg skal på om onsdagen. Og så skal jeg ellers bare lige finde ud af, hvad jeg skal have på ellers de andre dage, som er sådan lidt Paris-worthy. Derudover så skal jeg selvfølgelig også have pakket noget makeup og min toilettaske og min håndbagage og sådan noget. Så hvis I vil følge med i det og se, hvad jeg pakker, så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Jeg har min lille sådan makeup-taske her, der står faktisk selfie-kit på. Det er en lille smule kikset. Jeg købte den i Primark for noget tid siden. Og den har ligesom sådan to rum. Så i det ene rum, der putter jeg makeup i, og det andet rum, der putter jeg børster i. Og lige nu, der sidder jeg ved mit makeup-bord, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil sådan vise jer, hvad det er, jeg putter i. Så det, jeg egentlig altid starter med, jeg prøver lige at tage det i den rækkefølge, jeg ligesom lægger min makeup, så jeg ikke glemmer noget. Så det, jeg starter med, det er altså min øjenbryn, så jeg pakker selvfølgelig en spoolie og min brow pomade. Så skal vi også have en brow gel, og mine brynprodukter, de er fra Benefit. Så går vi videre. Jeg ved ikke, om jeg skal have noget primer med. Vi tager den her med fra Benefit, og så skal vi have noget foundation. Så jeg skal bare lige tænke, jeg tror, jeg tager den her med. Jeg håber sådan, I kan se, hvad jeg viser, så jeg ikke skal sidde og læse det hele op, for jeg tænker, det bliver en lidt kedelig video at se. Og ellers så tænker jeg, at jeg kan tage den her og den her med. Jeg tager to af de her Fit Me med i to forskellige farver. Så skal vi have noget puder, og der tager jeg bare min Laura Mercier puder med. Og så tror jeg også lige, at jeg tager sådan en fast en her med fra The Body Shop. Ellers så skal jeg sådan set også huske noget concealer, og der tager jeg egentlig bare de to med, som jeg har lige nu. Jeg tager en mørk og en lys en med, og så skal jeg seriøst også have købt mig noget ny concealer. Så skal vi have noget bronzer, og der tager jeg min NARS Laguna. Tasha, hun har måske Hoola bronzer med. Så når jeg med at tage min Laguna bronzer med, og så tager jeg sådan en her med fra MAC. Den hedder Golden Rinse, og jeg bruger den egentlig mere sådan til en blush. Så udover det, så tager jeg også den her med, og så tænker jeg at tage min Becca highlighter med, fordi Tasha, hun har nemlig Maruminizer. Så den tager hun nok med, så der er ingen grund til, at jeg også tager den med. Okay, så når vi til øjnene, og først og fremmest så skal jeg have en øjenvippebukker, og den putter jeg over i det andet rum, sådan til børsterne. Så skal jeg have noget mascara, og lige for tiden, der ved jeg ikke helt. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg synes, der er godt at bruge. Jeg tror, jeg tager den her med fra L'Oreal. Og så tager jeg også den her med fra Lavinde, som jeg er mega glad for, men jeg er desværre ved at have brugt den op. Okay, det er lidt overkill, at jeg tager sådan fire mascara med, men det tror jeg så, at jeg bliver nødt til. Ej, vi lader klump det, før jeg bliver hjem. Og så tager jeg den her The Real med fra Benefit. Og ellers, måske skal jeg tage en eyeliner med. Jeg tager også lige en flydende eyeliner med her fra NYX. Og så til øjenskygge. Der tænker jeg måske lidt, om jeg skal tage min Morphe 35O med. Men jeg mener også, Tasha har den her, så måske hun kan tage den med. Og så kan jeg måske tage den her med. Jeg tager den her med, og så får jeg Tasha til at tage den anden her med. Så går vi i hvert fald heller ikke ned på øjenskygge, kan man sige. Og så tænker jeg faktisk lidt, om jeg skal prøve at tage et par vipper med. Egentlig bare fordi det er Paris, og så kunne det være meget nice lige at have vipper på. Måske jeg skal tage sådan et par Dove Lashes vipper med. De er i hvert fald vildt pæne. Jeg har brugt det ene par herovre, men jeg har ikke prøvet det her par. De ligner lidt hinanden, men det er ikke det samme. Jeg tænker, at jeg tager dem her med, som jeg har brugt før. Og så skal jeg selvfølgelig også bare lige have noget vippelim med. Jeg tager også lige den her lille smarte påsætningsting med. Den er også bare for Dove Lashes og er meget nem og sådan god til at sætte vipper på med. Og til læberne, der har jeg en lipgloss liggende op i min taske, som jeg tænker at have med. Og så tager jeg også bare lige sådan en læbepomade her med fra The Body Shop. Gud, jeg må virkelig ikke glemme Beauty Blender.
Så jeg tænker, at jeg tager min gamle beauty blender med, og så overvejer lidt at tage hul på en ny en. Jeg tror godt, at man kan se, at den her snart skal til at blive skiftet ud. Men når de bliver sådan så gamle her, og egentlig er ved at sådan have levet sit liv, så kan jeg godt lide at bruge dem til løs puder, for jeg synes, at det sådan ødelægger svampen lidt. Den er i hvert fald ikke lige så god til foundation bagefter, og derfor så venter jeg lige med at bruge dem til puder, til de er sådan her. Så jeg har den her med til foundation og concealer og sådan noget, og så bruger jeg den her til at lægge løs puder med. Og ellers så skal jeg selvfølgelig bare have et par andre ansigtsbørster med også. Umiddelbart er det egentlig bare de her fem, jeg tager med, og så har jeg selvfølgelig min beauty blenders. Jeg tager selvfølgelig også lige nogle øjenskyggebørster med, og der tænker jeg bare, at det bliver dem her. Måske også lige sådan en her til øjenbrynet, hvis det skulle gå helt galt. Jeg tager også lige sådan en MAC Luster Drops her med, fordi de bare er vildt flotte som highlight. Og så tænker jeg egentlig, at det var alt make-up'en. Så det næste, vi skal have pakket, det må nok blive tøjet. Det er helt klart også det, der bliver sværest at pakke. Og jeg har jo sådan set mit tøj hængende her bag mig, som I kan se. Jeg tror måske bedre, I kan se sådan der. Jeg ved ikke, om det er en time senere nu, men jeg har altså fundet det hele frem og lagt det her ind på min seng, fordi så tænker jeg, at det er lidt nemmere at vise det til jer. Jeg kan lige vende jer rundt her, og så kan I se, at det hele ligger her. Så inden jeg pakker det ned i min kuffert, jeg har min store kuffert her, og så har jeg min håndbagage her. Så vil jeg bare lige sådan fortælle jer, hvad det er, jeg har fundet frem. Og den store kuffert her, der har jeg altså kun den ene halvdel, fordi så den anden halvdel er til Tasha. Vi skal jo nemlig ikke være sådan længere tid væk, så derfor så deler vi den store kuffert. Men allerførst så har vi noget elektronik, og jeg tænker egentlig, at alt det her skal ned i min håndbagage. Det er i hvert fald meget rart sådan at have det med sig hele tiden. Og hernede, der har jeg altså også lige nogle kontaktlinser liggende, netop for at jeg både har kontaktlinser i den her kuffert, den der kuffert og i min lille taske her. Hvis nu der skulle ske et eller andet, så er jeg i hvert fald sikret, at jeg kan se et par dage mere i hvert fald. Men ellers så har jeg min computer med, jeg skal også lige have min oplader med til den selvfølgelig. Herover der har jeg opladet til min telefon og til min kamera, og det skal jeg selvfølgelig også have med, men jeg filmer på det lige nu. Så har jeg sådan en lille kuffertvægt med, så vi kan veje vores kufferter. Det bliver meget vigtigt, når vi skal hjem i hvert fald. Jeg har en powerbank, og så har jeg taget sådan en lille højtaler med. Jeg tænker, det kunne være ret grineren at have på hotelværelset. Den kan heller ikke spille sådan vanvittigt højt, så det er måske meget godt, at man ikke sådan forstyrrer andre. Det næste, jeg har, er mine høretelefoner, som har sådan noget lydisolerende noget i sig. De er fra Sony, og så hedder de det her. Jeg ved ikke, om den lige kan stille skarpt på det. Men det tænker jeg i hvert fald er mega smart sådan op til flyet. Så har jeg selvfølgelig mit pas med og en par ply, fordi jeg har simpelthen kigget på vejrudsigten, og mega nederen, så står der, at det skal regne. Så heroppe, der har jeg undertøj og strømper, og jeg tænker egentlig at lægge det ned i den her lille pose, bare fordi det er sådan nogle små ting, så det er meget rart lige at have det samlet et sted. Og så hernede i hjørnet, der har jeg mit rejseoutfit. Det er mega kedeligt. Jeg har nemlig bare en sort langærmet, og så har jeg noget undertøj selvfølgelig, og et par sorte, løse, behagelige bukser. Så det er altså bare sådan mega behageligt og praktisk, det her. Her der har jeg mit nattøj, og jeg har simpelthen valgt at tage sådan to sæt med. Jeg har i hvert fald et sæt nattøj, og så har jeg sådan et hyggesæt. Og her er der sådan nogle lange bukser med til, fordi jeg tænker sådan, hvis nu der er koldt på hotellet. Og ellers så har jeg bare sådan et natsæt her med et par shorts til, og selvfølgelig hyggesokker. Jeg sover altid med sokker, så det kan ikke undvære. Før vi lige går videre til det næste tøj, så har jeg jo pakket min makeup her. Og her der har jeg min toilettaske. Jeg kan lige sådan prøve hurtigt at gennemgå, hvad jeg har. Allerførst så har jeg sådan nogle mini shampooer, som jeg egentlig tænker, jeg kan bruge op dernede. Så behøver jeg nemlig ikke at have det med hjem igen. Og så har jeg selvfølgelig også en hårbørste. Det er det sådan en wet brush til, når jeg har vådt hår. Og her i den her taske, der har jeg en sådan normal hårbørste. Og det er også hernede, jeg har sådan min pung og flere linser og neglefil. Jeg har også nogle normale høretelefoner hernede i, og sådan lidt forskelligt. Mit kamera kommer også til at ligge her i, og det gør min telefon også. Tilbage til toilettasken, så har jeg sådan en lille mini skraber med. Mega smart rejseversion. Og så har jeg selvfølgelig tandpasta med. Jeg skal også lige min tandbørste hernede. Det er typisk mig, hvis jeg glemmer den. Ellers så har jeg en parfume, og jeg har nogle vatrondeller, noget makeup fjerner og mine cremer hernede. Så har jeg selvfølgelig også nogle hårelastikker. Og så har jeg altså taget sådan nogle fodmasker med. Den ene, det er sådan en peeling, og den anden, det er bare sådan en maske.
Og det tænker jeg kunne være meget rart, sådan, når man går rundt en hel dag. Så det er altså, hvad der er nede i min toilettaske. Her bagved, der ligger et glattejern, og så tager Tasha sådan et bølgejern med. Det er i hvert fald meget smart, at vi begge to sådan, skal have begge dele med. Og så når vi altså videre til tøjet herover. Først så har jeg lige sådan to t-shirts her med. Her der har jeg en skjorte med, og så har jeg sådan to toppe. Og til de her toppe, fordi det er tydeligvis for koldt til bare at have sådan en her på. Så til den ene her, der har jeg sådan en lille tynd jakketing med. Så kan jeg nemlig have den her ud over. Og så til den hvide, der har jeg taget en blazer med. Ellers har jeg taget sådan et par coated bukser her med. Og så har jeg selvfølgelig også de løse bukser med, som jeg kommer til at rejse i. Og så heroppe, der har jeg bare lige en striktrøje med. Og jeg kommer nok også til at have en anden striktrøje på derover. Og jeg ved altså godt, at man ikke kan se tøjet så godt her. Men jeg regner med at måske lave outfit of the day i mine vlogs. Og ellers så kommer jeg helt sikkert til at se noget af det sådan i sin fulde form inde på min Instagram. Og til sidst så har jeg et par støvler liggende heroppe, som jeg også kommer til at tage med. Og derudover så rejser jeg selvfølgelig i et par sneakers. Og jeg tror bare, det bliver sådan et par hvide Stan Smith. Så det her, det er umiddelbart lige det, jeg tænker at have med. Jeg ved ikke sådan, om jeg lige kommer i tanke om noget mere, jeg skal have med. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle have en bog med, men jeg tror simpelthen ikke, at jeg kommer til at læse den. Jeg kommer i hvert fald til at have nogle vlogs og skulle redigere. Ellers så overvejer jeg at tage en iPad med, så jeg kan downloade nogle film inde på Viaplay og se dem i flyet og sådan noget. Så det er sådan set lige umiddelbart det. Nu vil jeg egentlig bare få det pakket ned i kufferterne. Jeg har fået pakket mine kufferter nu, og de vejede altså sådan op mod det, de allermaks måtte veje. Så jeg har bare lige pillet mit ekstra sæt nattøj ud og en striktrøje. Der skal i hvert fald meget gerne være en lille smule plads til, at vi kan shoppe. Men nu er min kufferter egentlig bare pakket, og jeg er klar til at tage afsted. Jeg kommer forresten til at have de her smykker med, som jeg sådan set altid bare plejer at have på. Så dem tænker jeg egentlig bare, at jeg har på derover, og så er det det, så behøver jeg ikke sådan at have noget ekstra med liggende. Måske jeg skal have nogle andre øreringe med, som jeg lige kan skifte med. Men ellers så håber jeg altså, at I kunne lide at se med. Husk som sagt, at I kan gå ind og følge med på min Instagram, hvis I gerne vil se lidt mere fra turen, inden der kommer vlogs ud. Og ellers så må I selvfølgelig bare se frem til, at vlogsene kommer ud. Jeg prøver at få dem redigeret til jer så hurtigt som muligt, så I kommer til at kunne se dem. Så hvis I ikke abonnerer her på min kanal i forvejen, så kan I lige huske at gøre det. Og ellers så håber jeg egentlig bare, at vi ses i min næste video. Hej!